næster. Plejer dit plejehjem. Dit plejehjem. Porten til det sidste stop er åbnet for den store hjerteløse institution. Jeg byder velkommen med åbne arme, med hjertevarme. Her hvor de bankende hjerte skal holde op med at slå. Vi følger dig på den sidste rejse til himmeri, helvede, nirvana, limbo, skærsild. Himmeri, helvede, nirvana, limbo, skærsild. Du bliver et med de grå masser. Du bliver et med de grå masser. Velkommen hjem! Velkommen hjem! Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Der er 2 lange gange og en tværgående gang, der binder dem sammen. Under mig flyder det beige linoleumsgulv, og et klinisk lys maler resten gråt. Jeg drejer til venstre ind på hendes værelse, nummer 245. Hun sover. Jeg tager dynen forsigtigt af hende, tjekker hendes ble. Den er tør, så jeg lægger dynen over hende igen. Hendes hud er askegrå, og hendes øjenlåg hænger som 2 gardiner foran ansigtet på hende. Det er nok fordi hun ikke har været udenfor i en måned. Hver dag siger hun til mig, jeg håber at det er min sidste. Jeg forstår. Men jeg ved også at hun vågner op næste dag igen til sin store skuffelse. Der er et lydtæppe af telefoner der bipper og borgere der kalder på hjælp. De siger hjælp mig, mad mig, skift mig, luft mig. Og jeg adlyder. Senere vender jeg tilbage til hendes værelse, 245. Hej. Hun sidder i sin blå stol med sin kryds og tværs. Hun har ikke selv valgt sin seng, så det gør jeg lige for hende. Jeg spørger, om der er andet, jeg kan gøre. Hun siger nej. Jeg ser, at hun ikke selv har skiftet sin ble, så det hjælper jeg hende med og smider den beskidte i skraldespanden. Så tager jeg den med mig ud, da jeg går. Og så går jeg min sidste runde for i dag. Tager elevatoren ned i kælderen og skifter tøj. Trøje, bukser, sko. Trøje, bukser, sko. Cykler hjem. Forbi folk, der har fri, og folk, der stadigvæk arbejder. Jeg stiller cyklen i gården, går op ad trappen, sætter nøglen i nøglehullet. Jeg kan allerede høre dig på den anden side af døren. Du siger... Hvad skal vi spise? Hvad skal vi spise? Hvad skal vi spise? Jeg ser, at vi har ingredienserne til chili sin carne. Så jeg begynder at lave mad. Jeg piller løgene, hakker dem. Svitser dem på panden med krydderier, hvidløg. Tilsætter en dåse flåede tomater og bønner. Koger en stor portion ris, så vi har nok til et par dage. Vi spiser. Jeg rydder op efter maden.
i stuen. Du spiller PlayStation. Jeg er træt, så jeg går tidligt i seng. Vågner kort, da du børster dine tænder. Så lægger du dig ind til mig, og vi falder i søvn. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Klokken er 6. Jeg møder ind. Går ned ad den lange gang og drejer til venstre. Ind på hendes værelse. Nummer 245. Jeg banker på. Godmorgen. Skal vi to til jer op? Tiden med hende er en anden. Der er dage, hun er der. Og så er der dage, der er et gråt slør foran hendes øjne. Men i dag, der er hun her. Hun spørger mig, hvordan jeg har det. Fint, siger jeg. Fint. Fint, det er noget, man er hos dronningen. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Altså, jeg har det fint. Sød skat. En ung dame som dig burde have det godt. Altså, jeg har det fint. Alt er så fint. Det er virkelig... Alt er godt. Det er fint. Det er så fint. Jeg har det godt. Så jeg går min sidste runde for i dag. Tager elevatoren ned i kælderen og skifter tøj. Trøje, bukser, sko. Trøje, bukser, sko. Cykler hjem. Forbi folk, der har fri, og folk, der stadigvæk arbejder. Jeg stiller cyklen i gården, går op ad trappen, sætter nøgle i døren. Jeg kan allerede høre dig på den anden side af døren. Du siger... Hvad skal vi spise? Hvad skal vi spise? Hvad skal vi spise? Hvor har du været? Hvor har du været? Hvor har du været? Hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Hvad har du lavet? Jeg krasser dig bag øret. Og din krop, den kramper af bare lykke. Så varmer jeg chili sin carne op fra i går. Vi ser aftenshowet. Går i seng. Altså, vi har det godt. Vi har det virkelig godt. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. 2:45 spytter mig i hovedet, fordi jeg vil give hende et bad. Jeg siger, hvis du gør det der igen, så gør jeg det samme imod dig. Hun spytter. Så jeg spytter tilbage og rammer hende lige i ansigtet. Det er ikke det bedste øjeblik. Det er heller ikke det værste, jeg har gjort. Så. Okay. Okay? Okay. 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 Okay, alligevel. Okay. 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 Okay.
Okay. Okay? Okay. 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 Hun siger, hun bedre kan lide mig end alle de andre. Fordi at hun kan være sig selv omkring mig. Jeg vil gerne dø på en spektakulær måde. Hun foreslår, at jeg finder en kanon, fylder den med kanyler af stesolid og fyrer hende ud over Øresund for at aflive hende. Jeg svarer hende, at ej, den går ikke, du. Så mister jeg mit arbejde. Og vi to, ikke? Vi skal ses i morgen. Hvad skulle jeg gøre uden dig? Du kunne leve dit liv. Det gør jeg. Er det godt? Ja, du bliver 120. Jeg er træt. Jeg kan ikke mere. Dø, dame, dø. Die, lady, die. Lady. Die. Lady, die, died. Dø, dame, dø. Die, lady, die. Lady, die. Die, lady, die. Lady, die. Lady, die, die. Men vi ses i morgen, ikke? Det håber jeg ikke. Så går jeg min sidste runde for i dag. Og tager elevatoren ned i kælderen og skifter tøj. Trøje, bukser, sko. Trøje, bukser, sko. Cykler hjem forbi folk, der har fri, og folk, der stadigvæk arbejder, og stiller cyklen i gården, går op ad trappen. Sætter nøglen i døren. Jeg kan allerede høre dig. Du har lavet chili sin carne. Der er stort peberkorn i. Jeg orker ikke at tage det op, så jeg sætter mig på køkkenbordet. Og græder. Lidt. Jeg siger til dig, at du er kedelig. Du svarer mig ikke, fordi du er så kedelig. Du er kedelig, og du stinker af hundemad ud af munden. Jeg håber på et stort skænderi. Jeg siger, at vi går fra dig. Nej, du skal blive hos mig, bliv. Du svarer mig, at jeg er som at møde en motorsav, når vi skændes. At jeg har rabies ud af munden. Jeg er stille et øjeblik og rimelig imponeret over dit sprogbrug. Har lyst til at parre mig. Kommer i løbetid. Så jeg prøver at afslutte skænderiet ved at græde på en lidt mere cute måde. Hvor der bare løber en tår ned af min kæve. Jeg bare sådan ser lidt hjælpeløs ud.
Det virker ikke. Så jeg skifter taktik. Jeg lægger an til høj haleføring. Så blotter jeg mine tænder for dig. Kaster mig ned på alle fire og strækker mig, så langt jeg er. Jeg drømmer om noget vildt sex. Nogle gange vil jeg ikke respekteres. Nogle gange vil jeg bare penetreres bagfra. Gå i små røde kjoler. Sæt lidt op til de piger med pistoler. Lovkortet, de syder til dig. Hæle høj i stilet letter. Nogle gange vil jeg ikke respekteres. Nogle gange vil jeg bare penetreres. Og se hvor du ryster. Jeg har ikke brug for du trøster. Tag mig nu som mine bryster. Følelser som jeg lyver på en kro. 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 Jeg vil være dine læber, så jeg kan lære min egen. Jeg vil have dig som et skjold, når det regner. Jeg vil være dine læber, så jeg kan lære min egen. Jeg vil have dig som et skjold, når det regner. Jeg vil være dine læber, så jeg kan mærke min egen. Jeg vil have dig som et skjold, når det regner. Så vender du dig bare om og går. Når jeg sådan rigtig har gjort mig til for dig. Kan du også bare sidde her. Helt bange og uknippet. Status. Medarbejder. Borgere. Antal skridt. Bemærk bygninger. Møder ind. Klokken er 6. Gå ned ad den lange gang til 2:45. Døren er åben, så jeg går bare ind. Hun skal se rundt i sin blå stol. En smule foroverbøjet. Jeg spørger hende, hvem er jeg? Hun kigger bare og viser mig et billede. Af sin mor. Jeg spørger hende igen. Hun smiler bare, så slikker hun sig på hånden. Hvem er jeg? Hun kigger. Siger, at alle de år, hun har arbejdet med radioaktivt materiale, har fået hende til at lyse. Det forstår jeg ikke. Hun var jo hjemmehjælper, så... Som hun sidder der, ligner hun en svag dronning. Det er mærkeligt, hun har levet et helt liv. Nu sidder hun bare der og bliver et med sin stol. Jeg piller alt hendes hud af, så jeg virkelig kan se hende. Huden er kroppens største organ. Og jeg ser det forældes lige foran næsen på mig. Det er papirstyndt.
og har rynker. Når hun en dag forlader sin krop, så vil det blive til sådan en vokslignende skal, som hun efterlader sig. Hver dag, der taler hun om den familie, der aldrig kommer og besøger hende. Hun savner sin mor. Kommer hun ikke snart forbi? Hvem er jeg? Hvem er du? Jeg åbner et vindue, og så tager jeg vindueskarmen af. Siger, at nu skal jeg altså også snart videre. Så tager jeg hendes opvask og spørger, er der andet, jeg kan gøre for dig? Bliv. Jeg lader, som om jeg ikke hører det. Så smækker jeg døren efter mig. Lige inden døren lukker i, så kan jeg høre hende pipe, om jeg ikke kommer tilbage senere og taler videre. Hendes ensomhed siver ud gennem døren og det beigefarvede gulv, som en tåge omkring mine fødder. Og jeg tager den med mig. Jeg går min sidste runde for i dag. Tager elevator ned i kælderen og skifter tøj. Trøje, bukser, sko. Trøje, bukser, sko. Så cykler jeg hjem. Forbi folk, der har fri. Folk, der stadigvæk arbejder. Jeg når kun en tiendedel af min opgave, fordi vi nu igen skal spare. Så jeg sætter Billie Eilish på. Hun er alligevel den eneste, der forstår mig. Og jeg synger med så højt jeg kan. Volumen er på max, så jeg kan ikke høre mig selv. I'm sad again. Don't tell my boyfriend what was I made for. What was I made for. Wow. Pludselig er jeg i en musikvideo. Jeg ligger på et klaver, og er sindssygt nonchalant omkring det. Slanger mig meget elegant. Så kommer Adam Driver. Nej. Andrew Garfield. Nej. Okay. Timothy Chalamet stiller sig lige foran mig. Så jeg kaster mig i armene på ham, og så siger jeg, hej baby. Kylie var ingenting. Nej, hvad? Jeg gjorde det kun for at gøre dig jaloux. For at gøre mig jaloux? Ja, vi var til Fashion Week sammen i Paris. Men Det ved jeg godt, I var. Men du er fattig, mon amour. Jeg mon amour? Okay! Okay. I det, vi skal til at kysse. Vildere, end han gjorde med Armie Hammer, så rammer jeg en vandpyt. Fuldstændig gennemblødt. Så op ad trappen, sætter nøglen i døren, og kommer løbende imod mig. Du er vildt glad for at se mig. Jeg krasser dig bare bag øret. Går ind på værelset, lukker døren efter mig, så kigger jeg mig i spejlet. Og der står jeg så i al min glory. Midt på Wembley Stadion, hvor der er 90.000 mennesker. Jeg glitrer som en gudinde, og faktisk slækker på min hud.
Kigger mig i spejlet. Tager jeg fat i min mave. Den er begyndt at bulle ud. Det gjorde den altså ikke for 4 år siden. Der kunne jeg ikke få fat i noget. Det var fuldstændig umuligt. Så mine hænder ned til min hofte. Der er lige til en håndfuld. Publikum, de skriger mit navn, men jeg kan overhovedet ikke genkende mig selv længere i spejlet. Så kigger jeg på dem. Jeg presser dem sammen, så hullerne de bliver endnu større her. Og når jeg bøjer mig ned for at gøre det, så ser jeg, at der er sådan en delle imellem min ribben og min hofte. Så åbner jeg min telefon og tager et selfie nedefra. Klik! Så man kan se min dobbelthage. Og mine skæve tænder. Klik, klik! Så sætter jeg mig ned på gulvet. Og slår hovedet hårdt ned i det. Det giver et smæld. Du kommer løbende inden for stuen og krasser febrilsk på døren. Mens jeg slår mig selv i hovedet igen og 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 igen.
jeg der ikke må gå væk. Men skifter altid mønster, så jeg må holde i øje. Holde i øje. Vandrer rundt på huden, som de bare må det. Jeg når at smule stort, men de har bare flyttet sig. Bare flyttet sig. Har jeg selv lavet nogen, de fulgte bare med. Nye farver kommer og tager blodet med. Sort og blå på mig stadig rundt på højre siden. Nogle er selvforskyldte, nogle født med, ja. Min krop er min krop. Fuck. Brug bare min slitter. Min krop er min krop, er min krop, er min krop. Fuck. Brug bare min slitter. Min krop er ikke gudinde. Det burde være så simpelt. Min krop den er et tempel. Og nu tvivler jeg. Min krop er ikke gudinde. Min krop den er så sej. Min krop den er et tempel. Så hvorfor tvivler jeg? Hvorfor tvivler jeg? Hvorfor tvivler jeg? Ja, hvorfor tvivler jeg? Hvorfor tvivler jeg? Hvorfor tvivler jeg? Hvorfor tvivler jeg? Fuck! Du kommer løbende ind, og så kaster du dig imellem mig og min slag. Jeg tager dig hårdt i nakken, og så kylder dig bare ind mod væggen. Du springer tilbage som en fjeder og lægger dig ind til min krop. Og så ligger mit hoved, som er blevet helt rødmusset af slagene. Og så falder jeg i søvn med dig. Liggende på min dunkende lår. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Jeg kommer ind på 2:45. Hun sidder med en bold i hånden, som hun har fået af fysioterapeuten. Hun skal klemme den sammen, fordi hun har begyndende gigt. Hun kigger på mig, og så siger hun, du ser godt ud. Du ser godt ud. Du har flotte ben. Store lår. Store, massive, kødfyldte ben. Store, massive, kødfyldte ben.
hunden spiser, som hunden kan spise. Kødben. Ben af kød. Wow. Kødben. Flotte ben, lyserøde ved knæene. Fed ben kød, ben af kød. 3, 4. Som hunden spiser, som hunden kan spise. Store ben, flotte ben. Hey, med mig derude. Wow. Okay. Så jeg siger kødben. Ben og kød. Kødben. Ben og kød. Som hunden kan spise. Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow, wow. Wow, yeah, yeah! Kødben! 3, 4. Ben af kød. Som hunden kan spise. Som hunden. 2,45 taber bolden og løber efter dem på alle 4. Fanger den og giver mig den med munden. Jeg kører hende under nakken og siger, du er en god pige. Så tager jeg bolden. Og så kaster den ud af vinduet for 3. sal. Hun hopper efter den. Så jeg hopper efter hende. Og jeg lander på min store fede lår, så det går ikke ondt. Jeg giver hende halsbånd på. Og så går jeg tur med hende i parken. Hun er vandladning. Hun tisser og strænder overalt. Hun er glad. Hun graver huller i jorden og knapper sig op ad træerne. Jeg siger, hey, rolig. Nu skal vi derhjem. Så jeg følger hende op på værelset igen. Det her er blevet min cykel. Og jeg cykler hjem forbi folk, der har fri, og folk, der stadigvæk arbejder. Jeg stiller cyklen i gården, går op ad trappen, nøglen i døren. Jeg kan allerede høre dig. Kras på den anden side af døren, når du siger... Hvor har du været? Hvad skal vi spise? Hvad har du lavet? Du slikker mig op ad lårene. Og kaster mig ind i sengen. Vil du gerne tage mig i doggy? Okay. Min pind, fed pind, flot pind, god pind, fed pind, min pind, federe end din pind. Jeg har den fineste pind, jeg har den fedeste pind, jeg har den bedsteste pind, jeg har den fedeste pind. Slår dig i hovedet med min pind, med en tyngde du kan få et mærke fra. Min pind er genkendelig som mærkevar, fri fra en gren eller træstam, stammer fra mand eller mor. Altid klar og parat, hurtig som briller og punk. Min pind er bedre end NASCAR. Du må ikke røre ved min pind, kun når jeg beder dig røre ved min pind. Nu må du røre ved min pind. Kom og rør ved min pind. Kig på min pind, frygt nu min pind. Smag på min pind. Kig på min pind, frygt nu min pind. Smag på min pind.
har lige fundet en fed pind. Jeg har fundet min pind. Jeg har lige fundet en fed pind. Jeg har lige fundet min pind. Jeg har lige fundet en fed pind. Jeg har fundet min pind. Jeg har lige fundet en fed pind. Jeg har fundet min pind. Fed pind. God pind. Fin pind. Flot pind. Flot pind. Min pind. Federe end din pind. Jeg har den fineste pind. Jeg har den pæneste pind. Jeg har den bedsteste pind. Jeg har den fedeste pind. Under vindueskarmens trapbrædder kan jeg se, at dem har du glemt at male med den undskyldning, at det var der alligevel ikke nogen, der ville se. Men nu ligger jeg over og kigger på det. Jeg er bange for at være alene. Og jeg vil ikke glemmes, men hvem vil huske mig som 90-årig, hvis jeg ikke snart gør noget? Jeg har mistet mig. Og samtidig føles det, som om jeg skal miste mig selv 1000 gange igen, selvom du stadig er her. Du kan ikke tage min pinder. Hold dine poter fra min pind. Her jubler vi kun på min seje pind. Jeg kunne få dig til at ønske, du ikke kunne føle. Du er færdig? Jeg tager mig et håndklæde og gør mig selv ren. Og lægger mig til at sove. Medarbejdere. Mor. Med skridt. Mærkninger. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Bemærkninger. Jeg møder ind. Klokken er 6. Jeg er ned ad den lange gang og tildelt mine borgere. 2:45 er jeg kommet til morgenmad. Dagligstuen. Hendes kaffe er blevet kold. Den ældre sygeplejerske. En rottweiler. Siger, at jeg skal prøve at finde hende. Så jeg drejer til venstre. Hen imod hendes værelse. Hun ligger helt sammenkrøllet i sin blå stol. Hun piber, da jeg rører ved hende. Hun ser lille ud. Hun ligner næsten en hvalp. Hendes ansigt er begyndt at blive spids, og hendes vejrtrækning er overfladisk. Hendes fingernegle er blå. Jeg tager hendes grå hoved i mine hænder. Det er tungt og blødt. Hun åbner øjnene et øjeblik. Så lukker hun dem igen. Et lille suk. Lægger forsigtigt hendes hoved tilbage. Der ligger hun. Min svage dronning. Jeg lister forsigtigt ud, men sørger for at lade døren stå på klem.
okay? Ja, jo. Jeg har det fint. Jeg har den her til dig. Hvad er det? Det er min yndlings Arsenal-trøje. Nå, Det er jo en stor ting, når en mand giver en kvinde sådan et stykke stof, siger du. God! Kom her. Du er så dygtig. Kom. Så peger du lige med poten ud i køkkenet. Ud i køkkenet. Du har lavet chili sin carne. Ja. Til aftensmad. Ja. Skal vi så se aftenshowet, mens vi spiser? Ja, det havde jeg tænkt mig. Hvor er du god ved mig, altså? Du er så god ved mig. Ej, hvordan kan man være så dygtig? Det her. Stop. Ja. Det er sygt ubehageligt. Stop. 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 Stop! Hold op. Jeg går i seng. Så kan du også bare se aftenshowet alene. Status. Medarbejdere. Borgere. Antal skridt. Bemærkninger. Jeg kommer gående ned ad gangen med en bakke i hånden. Der er mad. Der er kartofler. Sovs. Lidt grøntsager. Hun ligger bare i sin seng. Altså, det er lækkert. Det dufter sådan af fedt og salt. Det dufter også lidt sødligt. Og af tis. Klokken er 12! Det betyder altså, at der er frokost. Jeg prøver lige at hjælpe hende. Værsgo.
mistænkt, at jeg er lidt kredsen. Jeg finder dessert. Der er jordbærgrød. Værsgo. Altså, det er lækkert. To 45. Her. Det smager virkelig godt. Altså, det er vildt lækkert. Det er virkelig lækkert. Er du sikker på, at du skal have noget? Det smager virkelig godt. Her. På knæet. Her. Hun ligner sådan en voksdukke. En tom skal. Den er jo helt væk. 2,45. Den er helt væk. Altså, kan du ikke smage det? Det smager da helt vildt godt. Altså, det er vildt lækkert. Det er virkelig godt. Og det er for, at vi skal have noget. Det er vildt godt. Der er så langt gangen. Og en tværgående gang, der bytter den sammen. Hvor nu går jeg hjem. Så lugten i døren. Gå op i søj. Nå, hvor sammen og skifte på tøj. Sko. Trøje, bukser, sko. Så spiser jeg til det sin karne. Det bliver rødt.
Hjemmet vil passe dig, skylde dig, vaske dig. Og du er en god pige, der hvor du skal hen. Og nu er det din tur, du er ikke bange længere. Du er en god tæv, du er en god tæv. Der er ingen hud tilbage mellem dine fingre. Der er ingen hud tilbage mellem dine hænder. Sæben har vasket det væk, sæben har skyllet det væk. Og du har vagt i morgen, viklet ind i slanger. Du har vagt i morgen, du bliver ind med de grå masser. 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 Sæben har vasket dig væk. Velkommen hjem, dit plejehjem. Velkommen hjem, dit plejehjem. Dit plejehjem, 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 dit plejehjem.